Vi er lige kommet tilbage efter at have mødtes en gang til med Jane Sørensen. Det er 1,5 år siden, at vi så hende sidst, og hun har det tydeligvis ikke godt. I det 1,5 år, der er gået, siden vi lavede de første optagelser med hende, har hun været indlagt i 17 dage, har fået en kolostomipose og er på kemoterapi for kræft i maven, eller kræft i tarmen. Det, som gjorde størst indtryk på Jane, var forestillingen om, at hendes far havde fortalt om hende til sine venner på Svendborg Mærsk. Det var for meget for hende. Det gjorde tydeligvis et stærkt indtryk på hende. Og hun begyndte at græde. Hun gentog flere gange. Far savnede mig. Jeg synes, det skal nævnes på det tidspunkt, at den hjælp, vi har fået, har været af stor værdi. Dels har der været en hvad skal man kalde det, en inspiration til at gå tilbage og prøve at finde mere og finde ud af mere om Jane. Og det fik vi fra Coco Götze, som er omkring Janes alder, men har haft et totalt andet liv. Hun er også halv dansk, halv thai, men er vokset op i velstand og bor i dag i USA. Janes historie har berørt hende dybt, og hun har tilbudt med, om hun kunne hjælpe med et mindre beløb, så for eksempel at Jane kunne få en lejlighed at bo i, eller et værelse at bo i. Det var naturligvis også noget, som Jane var meget berørt over, men hun sagde med det samme, at det skulle vi ikke tænke på. Hun ville hellere bo der, hvor hun var nu, hvor hun havde mennesker omkring sig, og selvom hun kun lå halvt ned på en papkasse, så var det alligevel mere hendes hjem, end hvis hun var på et værelse. Så spurgte vi, om der var andre ting, om der var udgifter til hospitalet, hvor hun går til kemoterapi. Det skulle vi heller ikke tænke på. Hun havde fri, gratis behandling på Chulalongkorn, og jeg spurgte hende, om hun havde overvejet, hvad der skulle ske, når hun en dag døde, og der sagde hun, at også det havde hun taget hånd om. Hun havde bortadopteret, eller givet sit læbe bort til Chulalongkorn, til dissektion. En anden stor hjælp fik vi fra Sømandsforbundet i Danmark. Gert Christensen havde spurgt rundt omkring, og om der var nogen, som måske kunne huske bådsmand Willy Sørensen, som i disse år fra 64 til 74 sejlede på Bangkok. Og pludselig dukkede der en Per Sørensen op, som kunne huske, at han i 1981-82 havde sejlet med bådsmand Willy Sørensen på Svendborg Mærsk. Og efter nogle år senere, så mødtes han med Willy Sørensen igen til Sømandsforbundets 100-års jubilæum. Willy Sørensen fik vi pludselig lidt mere drama omkring, fordi det viste sig, at han havde været ombord på Jakob Mærsk, der brød i brand ud for Portugals kyst og udbrændte totalt i 70'erne. Så det var en dramatisk ting. Willy Sørensen havde overlevet ved at springe ud fra bagerst fra båden og ned i vandet, og der havde været noget med 20 meter.
Han havde haft en redningsvest på, og der var et bugserbåd, der havde samlet ham op. Men han var altså gået tilbage og sejle videre igen med Mærsk, og var gået i land i 1982. Nu vidste vi, at det var Mærsk, han havde sejlet med, og så tog vi fat i Mærsk presseafdeling, hvor vi fik meget stor hjælp, og de gik over i deres dokumentationsafdeling, og til sidst, efter lidt ekstra gravning, så kom de tilbage, at de havde fundet Willy med W, Christian med CH, Sørensen på listen over passagerer, der havde været på Jacob Mærsk, og der var også hans fødselsdato den 13. november 1918. Den 13. november, i dag er det et par dage senere, så stort set i forgårs ville vi have kunnet fejre Willy Sørensens 105-års fødselsdag, hvis han havde været i live. Jane siger selv, at hun synes ikke, at vi behøver at gøre så meget mere, og hun er så glad for at høre, at hendes far huskede hende og talte om hende. Men hun synes ikke, hun har brug for at finde de familiemedlemmer, hun håbede at finde, da vi var her sidst. Hvis det er, at vi finder dem, og vi vil fortsætte med at finde dem, hvis vi finder dem, så bliver hun uden tvivl også glad for det. Men bare det for hende at få at vide, at hendes far ikke havde glemt hende, at han savnede hende, det var afslutning nok for Jane Sørensen. Nu må vi se, om det også bliver afslutning for os.